debuterede på kunstnernes efterårsudstilling i 1906 og udstilling i København 1939. Nordisk kunstevne 1946 i Hallen i Venezia 1948 kunstmuseum i Amsterdam i 1949 Børnemuseet 1967 Avanti Gallery i New York Sverige Frankrig Aarhus Danmark Paris og Skolerne i København. Hans CV er lang og rummer udstillinger og besøg i mange lande gennem de sidste 65 år. I over 30 år havde han atelier ved Borgbjerg med Vesterhavet som nabo. I dag bor og maler han i Frankrig, men ofte er han i Danmark for at besøge sit museum i Herning. Der er ikke andre malere, der har lavet det nummer, som jeg har lavet. Jeg sagde simpelthen, hvis nogen vil have 1000 malerier og vil have bygget et hus til det, så får de 1000 malerier. Og tænk, det tilbud modtog Københavns Kommune. Men Københavns Kommune var lidt længe om det. De vidste ikke rigtigt om ja, nu var den rigtige. Så der gik faktisk en 3-4 år. Og så skrev jeg så til den, der stod for det. Det var overborgmester Egon Weidekamp. Så skrev jeg til ham, nu er der altså gået så lang tid, og I har modtaget tilbud, men I har ikke gjort noget. Hvis I nu ikke tager jer sammen inden for et år, så har jeg et andet tilbud. Og det var en borgmester i Herning, Jens Mathiasen, sagde til mig, jeg har så meget forretningssans, så nogen vil give mig 1000 malerier, så bygger jeg en bygning til ham. Kort før museets indvielse i 1976 døde Carl Henning Pedersens første kone, Elsa Alfeldt. Hun var også maler, og det blev besluttet, at museet ligeledes skulle huse hendes kunst. Min første kone var jeg gift med i 40 år. Gift med i 40 år, og hun døde, da hun var 64 år. Året efter faldt jeg Sissel i Jerusalem, og vi har fået været gift i 26 år. Er det ikke fantastisk? Og så jeg nåede hende i hvert fald at være gift med hende i 40 år, ligesom med den første. Ja, det er jo vanvittigt, ikke? Så de skal have 20 til. Har man to kroner, skal de skulle have det samme. Ja, jeg løber, så hun kommer aldrig væk fra mig. Hvis hun går, så går jeg efter hende. Det drejer sig for en mand om, at man vælger den rigtige. At man ikke regner fra en til den anden, det får man ikke noget ud af. Altså, jeg har altså for så vidt gjort to vigtige valg i mit liv. Den første gang naturligvis med Else Alfeldt, som jeg siger, jeg var gift med i 40 år, og som jeg så forsvandt, og som nu ligger på Tibirke Kirkegård. Anden gang traf jeg Sissel, og som meget vigtigt for mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort, hvis jeg var. Jeg tror ikke, jeg kunne have overlevet så mange år alene, det kunne jeg ikke. Så har jeg levet 30 år op og ned ad Vesterhavet, hvor jeg har lavet blandt andet en kæmpe mosaik til H.C. Ørsteds Instituttet i København med Københavns Universitet på Nørrefælled. Og det tog mig 4 år at lave hele det arbejde. Og hver dag gik jeg tur langs havet, og jeg fandt et lille lærklinet bundehus lige ud til skrænten, 30-20 meter oppe. Hver dag var vi i fare for at falde ned. Vi faldt aldrig ned. Ikke kun indvendigt rummer museet Carl Henning Pedersens kunst. Det ydre er besmykket med keramiske kakler, dekoreret med Carl Hennings karakteristiske streg. Kaklerne er lavet i Holland, og her er vi i 1992, hvor kaklerne til en ny tilbygning bliver lavet. Men jeg har i virkeligheden valgt 5 glasurer at male med. Nogle lyseblå og mørkeblå, og så en sort til at tegne konturen op med. Hvis jeg skulle komme med en skitse, så ville det være meget stort arbejde at gentage det. Så ville jeg jo bare kunne lave en kopi af noget, jeg allerede har lavet. Nu laver jeg sådan set et originalt kunstværk, som kun findes i det ene eksemplar, som jeg maler her. Men min arbejdsmetode, den er så spontan,
sådan at jeg er i stand til at male lige ud af hovedet, hvad jeg for et hvert øjeblik føler, jeg vil male. På Carl Henning Pedersens 80-års fødselsdag kunne man se resultatet. Udvidelsen til museet, Prismesalen, blev indviet. Ligesom den runde bygning af farverne på pyramiden holdt i de blå nuancer. Blåt spiller en meget stor rolle for mig. Og blåt er jo en, vil jeg selv påstå, er en poetisk farve. Den har noget med poesi at gøre. Og det billede hedder for eksempel Det anede blåt. Poesi har også noget med det, man aner, eller sådan forestiller sig, eller ikke rigtig ved, hvor er. Man taler om den blå dis. I det hele taget taler man om blåt som poesiens farve. Jeg fik opgaven i 82. Så skulle jeg først lave skitser, og de skulle vises og godkendes over i det hele taget. Det var en tilfældighed, at Carl Henning Pedersen blev maler. Han er født i København og opvokset under fattige vilkår. Det var sådan set min mor, der holdt hjemmet om, må det siges. Hvordan kan det være? Ja, det var jo det, at det at være arbejdsmand og jordbetonarbejder i de tider, hvor gravkoen ikke var opfundet, det må man sige, det er det hårdeste arbejde i verden. Alle de store bygninger, der blev bygget i 20'erne i København, de er gravet ud med hånden med en spade, og jorden ført op på en trillebør og kørt op af et skrotbræt op og læst igen på en hestevogn med to heste for. Det er jo gammelt, det sker jo slet ikke mere. Og for at gøre det, de arbejdere, der gjorde det, skulle have så mange kalorier om dagen for at udføre det arbejde. Og hvor fik de kalorier? De fik det ikke fra madpakken. Så de fik naturligvis en ølpause måske hver time, og så drak de en øl til 25 øre. Og de tjente dengang, ved jeg, en krone i timen. Så min fars ugeløn, det var 48 timer om ugen, var 48 kroner. Så de fleste af pengene gik så, altså for simpelthen at udføre arbejde, gik til øller. Og det var jo sådan set en ulykke for en familie. Moren døde, da hun skulle føde familiens fjerde barn. Carl Henning Pedersen var da 10 år gammel. Jeg vidste ikke, at min mor skulle føde, ikke ud over andet, end at hun var syg. At der kom en ambulance og hentede hende, og at en ambulance kørte tudende bort igennem Vigerslev Allé. Og at senere hørte jeg, at hun var død i ambulancen. Det var jo et hårdt slag. Meget hårdt slag. Så i lang tid så troede jeg ikke på den historie med, at hun var død. Hun måtte være gået hjemmefra. Hun blev træt af min far. Det havde hun nemlig truet med. Men det var ikke sket. Hvis hun havde gjort det, havde hun jo. Og hun ikke kom i den situation at dø i barselstid. Ja, ja. Min fars søster kom straks hjem og sagde, at min far kunne ikke leve med to drenge, og så min søster, der nu var cirka 14 år. Så min søster blev straks sat ud og tjene hos en familie, og min far vidste ikke hvor. Men nu, det vidste min tante. Så jeg levede så sammen med min far og min bror. Vi var så tre. Så det gik meget godt, indtil vi igen derfra, hvor vi både blev smidt ud af kongens fod. Af en eller anden grund, da min mor var væk, betalte min far ikke husleje mere, så blev vi smidt ud igen der. Og det hele endte ude på Vigerslev Allé af kongens fod. Og det boligkompleks, det var besat af milliarder af væggelus. Så der tog kampen mod væggelusene, så hver lørdag og søndag kogte min far vand i kedlen ude i køkkenet, i det fælles køkken, og skoldede væggelus. Men væggelus har aldrig bidt mig. Men det bed min lillebror. Og min far var heller ikke sådan videre generet, men han prøvede at udrydde den, og det prøvede kommunen vist også, men de kunne ikke. De kunne ikke udrydde væggelus. I sine unge år arbejdede Carl Henning Pedersen som mælkedreng, alt imens han drømte om at blive komponist. Men hvordan bliver man det, når man kommer fra en familie, som ingen mulighed har for at lade en gå på en musikskole eller spille et eller andet instrument? Så i virkeligheden, alle de første mange år gik jeg og sparede penge sammen til at købe et klaver. Men da jeg så blev politisk interesseret, så røg de penge, jeg havde sparet der.
så jeg blev ikke komponist i denne omgang. Men jeg kom så på en højskole, hvor jeg lærte en malerinde at kende, så begyndte jeg at male. Og det har jeg aldrig fortrudt til at betyde alt for mit liv. En af Carl Hennings største arbejder er udsmykningen af Ribe Domkirke. Den i midten har jeg kaldt Jakobs drøm. Jakob, en af, som man siger, forfædrene for religionens historie, da han rejste for at finde sig en kone oppe ved Damaskus. Så ligger han sig på marken, og han bruger en sten til at sove ved, og der får han en frygtelig drøm om, at han ligger ved en, også ved, ved himlens port. Ligger han derude på marken. Yver ser man, jeg ved ikke hvad. Den næste har jeg kaldt efter syndfloden. Syndfloden. Hvis vi ikke er søde nok, så kommer syndfloden og dræber os alle sammen. Men Gud sørger altid for, at der bliver en tilbage. Og det var altså Noah. I perioder igennem 6 år i 1980'erne lavede han den kontroversielle udsmykning, der består af kalkmalerier, mosaikker og glasmalerier. Nu er jeg jo ikke religiøs, og derfor mente man, at jeg heller ikke jeg var den rigtige til at lave en udsmykning. Sagde man, eller nogen sagde. Men så sagde den daværende domprovst, at når jeg var døbt, mine forældre har jo døbt mig, så er alt andet komplet uden betydning. For så tilhører man i virkeligheden det samfund, som de kalder det kristne samfund. Så må jeg altså gerne lave det. Det er altså ingen, der kunne skyde igennem. Men så lavede jeg det om vinteren, fordi der er varme i kirken. Det er nemlig ikke normalt, der er i hvert fald ikke sydpå, at der er varme i kirkerne om vinteren. Så i stedet for at bruge sommeren til, for det skulle jeg jo bruge i Bourgogne. Sagen var, at da jeg havde afleveret det, så den dag jeg afleverede det, sagde jeg, at det her, denne udsmykning havde jeg lavet til livets pris. Det synes jeg er meget fint. Så var der en præst, der sagde, at det var hedensk at sige det. Det var panteistisk at sige livets pris. Jeg skulle have sagt, at det var lavet til Guds pris. Ja, det ved jeg altså ikke. Det blev jeg meget kritiseret for ham. Så meget, så han faktisk krævede, at det skulle fjernes. Men nu er der altså gået 14 år. Og når det har været op i 1000 år, så er der ingen, der tænker over det mere. En af Carl Henning Pedersens største værker er udsmykningen af den runde gård ved skjortefabrikken Ankli i Herning. Arbejdet har nu stået på i 4 år. Til at begynde med tegnede jeg på muren med en sort farve. Tegnede, hvad der faldt mig ind, brugte nogle lange pensler og tænkte kun på, hvad jeg kunne få på muren. Naturligvis hentet fra min egen verden af dyr. Fabeldyr, fabelens væsener, menneskehoveder. Der er nogen, der siger, at jeg dyrker hovedet, ligesom mennesket gjorde det for flere tusind år siden. Stentøjsmuren med titlen Fantasiens leg om livets jul blev afsløret i 1968. Menneskets fantasi kan jo dreje tingene og kan bygge tingene op, så de ser mærkelige ud. Men det mærkelige er jo kun noget, som ser ud et øjeblik. For i samme øjeblik, man har vendt sig til, at sådan ser det ud, så er det jo ikke mærkeligt mere. Så er man ikke bange for det mere. Det kendte er man ikke bange for. For se, det er en, der er i stykket her. Sådan en, et felt. Jo, et felt af 80 kvadratmeter. Ja, det malte jeg på en uge. Men den obelisk, du nu skal lave, ja, det er cirka 100 kvadratmeter. Ja. Så det er egentlig ikke større end det felt der. Er det nej, muligt? Nej, det er lidt større. Carl Henning Pedersen tilhører det, man kalder kobramalerne. I 1948 blev kobrabevægelsen grundlagt. Den bestod af malere fra Holland, Belgien og Danmark. Gruppen tog navn efter de tre hovedsteder, CO for Copenhagen, BR for Brussels og A for Amsterdam, Cobra. Grundlaget for Cobra-bevægelsen var blandt andet at arbejde for skabelsen af et nyt socialistisk samfund,
Et opgør med den franske surrealisme og en dyrkelse af spontanitet, myter, naturlighed, børnetegninger og sindssyge billeder. Altså en kunstnerisk bevægelse med politiske undertoner. Kubra havde sådan set en forhistorie. Og forhistorien er den, at Asger Jorn havde arbejdet med sin kunst nede i Frankrig. Og der havde han mødt nogle hollandske og belgiske kunstnere. Og dem havde han inviteret til at udstille i København på den såkaldte høstudstilling i København, hvor både jeg og min første kone, Else Alfeldt, var medlemmer af. Og da de i første omgang tre hollandske kunstnere, Corneille, Constant og Appel, kom til København, så kom de kørende om natten nede, passerede det bombede Amsterdam, blev bombede Hamburg, og kom herop med deres malerier i bagagenettet. Og jeg og et par af de andre fra høstudstillingen, vi stod inde på hovedbanen og modtog den. Og så havde vi den hjemme til morgenkaffe i Elses og min lille lejlighed, som lå lige over for Carlsbergs hestestalle. Og dengang havde man endnu Carlsberg, de havde sådan et flot neonrør. Og hver gang vi snakker om dengang, jeg er sammen med disse hollænderne, så snakker de om neonrøret og morgenkaffen, som de drak hjemme hos os. Og så var der stearinlys på bordet. Det synes de var noget så eksotisk. Her i Danmark, der lever jo vi i hvert fald opsvind om vinteren eller hvornår, så har vi stearinlys på bordet om morgenen, eller når vi spiser. Ja, herregud, det gør man. Nå, men der blev faktisk Kubra dannet ved, at de kom og udstillede her, og vi udstillede nede i Amsterdam. De politiske og sociale aspekter blev efterhånden nedtonet, og Kubra blev mere en gruppe af eksperimenterende kunstnere fra mange lande. Mere end 50 billedkunstnere fra omkring 10 nationer har deltaget. Der var et meget stort sammenhold, fordi for eksempel da Asger lærte en dame, en kunstsamlerske at kende, der hedder Fru Frederiksbæk Sandberg. Hvorefter omgående Asger tog mig og Egil med op, så hun også kunne købe nogle malerier af os. Denne kunstsamlerske, hun købte over 100 malerier af mig. De fleste hænger i dag på Aalborg Museum, og de er alle sammen solgt for mindre end 100 kroner per stykke. Det er ikke sådan noget små, det er jo også store billeder. Der er gået mange år, siden billederne blev solgt for 100 kroner. I dag koster et oliemaleri af Carl Henning Pedersen mellem 200 og 800.000 kroner, alt efter størrelsen. Når du maler, går du så ind i sådan din egen verden? Jeg ved ikke rigtigt. Man skal jo ikke gå for tæt ind på sig selv. Altså, jeg har ikke nogen. Det er rigtigt nok, at man kan. Mine billeder kan man se er malet af mig, når man ellers kender mine billeder og kender mig. Så kan man se, at de er malet af mig. Altså må jeg have en særlig måde at gøre det på. Men jeg kan ikke selv bestemme, at nu vil jeg male, som jeg maler. Jeg kan kun male, som jeg kan male til hver en tid. Da jeg begyndte at male, var jeg mere naiv, end jeg er nu. Og det kan man se på de billeder. Altså, da jeg begyndte at male, og var cirka 21 år, der må jeg have været mere naiv. Og det kan jeg også se på måden, jeg skrev mit navn på. At den er mere sådan forsigtig med et naivt træk. Den naivitet har jeg nok mistet i løbet af 60 år. Hvad er det, der gør, at din fugl den er lidt bedre end min fugl? Ja, altså, hvis jeg skulle sige, så er du lidt mere, som siger, oprindelig end jeg. For du taler lidt mere naivt. Jeg er virkelig ikke. Hvis der er noget, jeg ikke er, så er det naiv. De fleste børn er noget naive, men det er jo klart, de er jo mennesker, som er ved at vokse op og finde ud af tilværelsen. Og en af måderne på at finde ud af tilværelsen er jo, at man skaber og tegner sin tilværelse. Jeg selv er en maler, som har fået min indgang igennem det, man kalder impressionistisk maleri. Det vil sige noget med farve og lys. Jeg maler ganske fint ud af min fantasi, men det er farve og lys, som jeg maler.
Og på en eller anden måde, så tror jeg, det er noget, der kendetegner de forskellige kobramalere. Det er farve og lys, og så deres særlige måde at male det på. Hvis jeg nu var barn, så ville jeg have skrevet H-I-N-N-I-N. Henning 88. Når man begynder at male, så er der jo ingen, der siger, at man maler rigtigt til at begynde med. Men ved alt maleri, det kan jo males ud, ved man ligefrem maler det over eller maler videre. Et maleri sker jo ikke i løbet af et sekund. Det er man jo i hvert fald, den indsats per gang, det var jo et par timer eller sådan, ikke? Så der prøver man hele tiden på at nå frem til et eller andet, som man er glad for at se på. Altså hvis jeg først er glad for at se på billedet, så behøver jeg måske kun at male på det en halv time. Det behøver man ikke mere. Men som regel må jeg gerne male noget mere på et billede. Det er sjældent, jeg kan male et maleri på en halv time. Det kan jeg altså normalt ikke. Men normalt skulle man kunne gøre det, hvis man er komplet afslappet. Men man er aldrig helt afslappet. Det er man altså i hvert fald ikke jeg. Museet råder i dag over en stor samling af Carl Henning Pedersens kunst. Den er vurderet til over 50 millioner kroner. Arkiverne rummer de mange malerier, og der er desuden en stor samling af akvareller og oliekridtstegninger. Jeg synes, det er morsomt. Jeg forstår ikke, det er mig, der lavede det. Det er det værste. Jeg forstår ikke, jeg lavede det. Men altså, jeg ved, det er mig. Det må være rigeligt, og jeg kan se, det er også mig, der signerede det. Men jeg forstår ikke, det er mig, der lavede det. Kan du huske, for eksempel, når du ser sådan en som den der, hvor har du lavet den henne? Nej, det husker jeg ikke mere. Jeg har sandsynligvis, dengang i 1939, boede vi, som jeg har sagt en gang før, i en lille lejlighed på Ny Carlsbergvej overfor Carlsbergs hestestalle. Og jeg går ud fra de fleste i 1939. Det er nemlig det år, hvor jeg til fods går fra København til Paris og hjem igen. Men inden har jeg jo malet derhjemme. Jeg malte ikke på selve rejsen, fordi jeg havde kun en rygsæk på ryggen, og jeg skulle gå de der 1200 kilometer ud og 1200 kilometer hjem. Naturligvis ved hjælp af lidt bilkørsel. Det var 1939. Det var et meget, meget fint år for mig. Men der havde jeg altså også været kunstmaler i 3 år. I den forstand, at jeg havde debuteret, og jeg havde ret til at kalde mig kunstmaler. Og man må jo huske på, at jeg har ikke lært at male. Alt, hvad jeg har malet, maler jeg ligesom, når børn maler. De er naturtalenter. Menneskeheden består sådan set kun af naturtalent. Alt andet, hvad de finder på. Uddannelse, det er sådan lidt der ligger ovenpå. Det egentlige et menneske, det er fra naturens side. Og det er både intelligens og udseende og alt, hvad der skal til for, at livet går videre. Det er bygget på naturens kræfter. Så man kan da roligt gå ud fra, som jeg selv, at kunst er ikke noget, man lærer. Det er noget, man bærer i sig selv. Nå, der er Thierrys knude. Ja. Det er flot. Det var morsomme udstillinger, Larve, dengang. Ja. Igennem de sidste 25 år har Carl Henning Pedersen og hans kone, nordmanden Sissel Ramsson, selv stået for opsætningen af museets udstillinger. Det var ikke ved, og i øjeblikket forsøger man sammen med Herning Kommune at finde en løsning, der rækker ind i fremtiden. Det vigtigste er jo sådan set, da det jo er byens ejendom, at byen tager vare på sin ejendom så godt de nu kan. For det afhænger jo komplet af, om der nu sidder nogle mennesker, som holder så meget af stedet, så det bliver bevaret.